Hej så sammen, velkommen til en video. I dag der skal vi simpelthen spille noget Euro Truck Simulator 2. Sidste gang der var det nemlig at vi kørte en tur fra Frederikshavn til Stavanger. Men mellem den her episode og sidste episode, der var det nemlig at vi livestream. Og der var det vi så åbenbart kørte nogle ture. Så lige nu der holder vi nede ved Rostock, og vi skal finde en tur, men først så skal vi lige have hvilet os, fordi at, det har vi ikke fået gjort sidste gang, så det skal vi lige have gjort, og så skal vi lige have fundet en tur. Så det gør vi lige. Og sådan der, så er vi sgu fremme, eller så har vi sgu lige hvilet os. Som I måske kan se nede i hjørnet. Så har vi lige hvilet os, og nu skal vi finde os en tur. Jeg tænker, at vi skulle prøve at se, om vi kan komme lidt noget sydpå den her gang, fordi det har vi nærmest aldrig været her. Jeg kunne være hernede i Rostock. Så ja, jeg kan se, at der er nogle stykker her, men det er ikke særlig meget noget sydpå. Den er sydpå. Men det er kun 31.000. Skal vi ikke prøve at se, om der er nogen med fragtcenter? Der er en til Stuttgart her. Nej, det var fra Hannover. Rostock skal vi se. Hvad skal vi kigge på? Okay, der er ikke, faktisk ikke nogen her. Jo. Okay, der er en lige her. Vi så lige tager op til Karlskrona, men det er helt... Det er over ved Litauen, vi skal. Det er altså en tur, jeg ikke lige helt har lyst til at komme ud på. Er der nogen fra Gedser i stedet? Det tror jeg ikke, der er. Så tager vi bare en fra Rostock. Skal vi ikke tage den til Bremen? Den tænker jeg faktisk, det er faktisk ikke en dårlig idé. Vi kan også tage en til Aalborg. Det fandt mig også en tur. Det fandt mig også en lang tur. Hvor vi skal køre langs Tyskland og så hele vejen igennem Danmark. Det fandt mig en lang tur. Nej, ved du hvad? Vi tager bare den her tur her. Det er med oliven fra Rostock til Bremen, og det får vi 52.386 kroner for. Så det er sådan set meget lækkert, og det er kun en tur på 280 km. Så det er sådan set så lang en tur, er det sgu heller ikke. Men det er sådan set også en fin tur, fordi vi skal ikke have videoen op på 2 timer, vel? Altså, vi skal helst have den sådan nogenlunde stabil, men vi skal heller ikke have videoen på 2 minutter, ikke? Altså. Og desværre, så den der map DLC der, eller den der DLC med de her danske virksomheder, de er desværre ikke hernede i hernede sydpå. Det er kun i Skandinavien desværre, så det er ikke så lige godt. Så jeg prøver lige at se, om jeg på et tidspunkt kunne finde nogle mods, som gør, at de også kommer herned. Og så måske er der et tyske virksomheder hernede også. Det kunne jeg måske tjekke på et tidspunkt. Det kunne måske være meget cool, at jeg kunne prøve at se, om jeg kan gøre det på et tidspunkt. Jeg tænker også, jeg skulle lave nogle flere vlogs eller et eller andet. Måske nogle sådan flere nogle flere vlogs, hvor jeg du kan godt køre. Ja, fuck det. Så jeg tænker, at jeg skulle lave nogle vlogs eller et eller andet. Et eller andet, der er sådan ud over spil, fordi jeg har jo de sidste sådan 3-4 år. 2 år nok. Der har jeg kun kørt med spil. Skal vi have en tur? Det er ikke lastcenter, det er fragtcenter, det er lastcenter. Okay, der er også en til Kalmar. Det er fandme også en lang tur. Men det er godt, det er rimelig meget. Det er lidt af en tur igennem Sverige, så altså, det er op mod Sverige. Jeg vil faktisk gerne ned og køre noget omkring Tyskland. Jeg har faktisk aldrig været så meget i Tyskland her i de her episoder her. Det har vi faktisk aldrig været. Så ja, altså jeg tænker, vi tager en tur til Bremen af. Så skal vi bare bakke ind, det giver jeg ikke. Jo, det kan jeg godt. Jeg kan godt bakke ind nogle gange. Det er godt, men det kræver så bare meget arbejde, hvis det nu hvor der er sådan en ledvogn lige ved sådan noget, så er det ikke særlig fedt. Nå, vi har fået vores last nu, og ja, siden sidst har vi så fået os
en Rema-lastbil, som vi så kører med. Det passer også meget godt med, at det er Oliven, vi kører med. Og det er Rema-lastbil. Så det passer sgu meget godt, synes jeg. Jeg ved ikke med jer, men jeg føler lidt, at det passer meget godt, fordi altså, det er jo fødevarer. Rema er jo en fødevarebutik, jo. Altså, de sælger jo mest af alt fødevarer og sådan noget. Så ja, vi er på vej derud nu. Vi skal køre ned mod Bremen. Det er også mere, det er mere vestpå i stedet for sydpå, men det er fint nok, det er nede i Tyskland jo. Fuck, det var tæt på, at jeg fik en bøde, fordi jeg kørte over for os. Bøde med min close. Så ja, der er 279 kilometer endnu. Det skulle blive sgu mega fedt. Så det var mere at komme der afsted. I den her Volvo her. Jeg synes også, hvis du på et tidspunkt skulle låne nogle flere penge i banken, og så måske købe en ny lastbil i næste episode, så kan man måske få en... ja, I kan se her, der kan I nemlig se, at jeg kan nemlig låne 743.000. Tænker man, eller også skulle det være i den her episode, hvor jeg så får mig en chauffør. Hvor er det nu, man hyrer folk? Jobcenter der. Der kan I se, der er et jobcenter lige her i Kaliningrad. Ansætte en chauffør. Der er der så en chauffør lige her, som jeg kan få. Ham her Jiri. Så altså, de tager 11.000 for deres chauffør, men for at opgradere ham. Altså, det koster også penge, men vi får nemlig også penge for at have ham her ansat. Det kan godt være, at han kun har 0,8 stjerner ud af 5 mulige, men han har også meget det der værdifuldt gods, og jeg tænker faktisk, at vi skulle have ham her når vi har købt en lastbil, fordi at ham kan vi nemlig få penge fra, eller vi kan tjene penge på ham her. Vi kan også lade ham op. Altså, I kan for eksempel lige se her, under fremudviklingen, ja. Nej, det er ikke der. Hvor fanden er det henne? Det er... Kan du ikke se her? Jo, der kan I se, under mit navn, der kan I se som nummer 4. Der står der vurdering, og så er det 2,5, så det vil sige, at jeg har det halve ud af 5 mulige. Jeg kan få 5 stjerner, og jeg har 2,5, så det vil sige, at jeg er sådan okay til at køre lastbil nu. Det er jeg vurderet til. Ham der, han bliver vurderet til, som ligesom da jeg lavede nummer 2 episode, der var jeg sådan 0,8 også. Ja. Vi kører bare derud af. Jeg tænkte faktisk, at vi skulle køre os en lastbil i den her episode. En ny lastbil i hvert fald. En der er lidt billigere. En der er lidt billig. Det er sådan set også fint nok, fordi vi skal ikke køre den i den alligevel. Og jeg tror faktisk, vi har en garage der, så hvor der er plads nok. Jeg har vores garage, den er vel vi skal have garage manager. Pis, ej, det sagde jeg med løgn. Der kan kun være én lastbil i. Så er det godt, at vi på et tidspunkt kan opgradere den. Det er så 1,3 millioner, men vi kan opgradere den på et tidspunkt. Banken kan vi lige se herunder. Vi kan afbetale den her. Jeg tænker, hvis vi afbetaler den her, så kan vi måske nå op på den her. Tænker jeg faktisk, jeg kan. Ja, eller jo, hvis vi på et tidspunkt optjener 300 og
4,71. Det kan fx være, at vi lige låner de her penge her. Det kan vi ikke, men hvis vi for eksempel får de her, låne de her penge her for eksempel, så kan vi så lige, så kan vi låne de her, så kan vi afbetale den, og så har vi nemlig råd til at lave en, få lån den der til næsten 3 millioner. Så kan vi nemlig opgradere vores lastbil, eller opgradere vores garage, så kan vi få os en lastbilchauffør. Ansat, og så kan vi få os en hvor meget er det egentlig vi får for den her 52.000, så det vil sige vi får efter den her mission her, så får vi nemlig 230, hvis jeg ikke tager meget fejl, så jeg tænker om sådan 2-3 episoder, så kan det være at vi kan få os en chauffør. Og det er sådan set cool nok. Også fordi vi kan tjene penge på dem. Det er dem, vi kan få penge for. Så hvis vi er ude og køre lange ture, og vi ikke rigtig får tjent nogen penge. Så hvis I kan se her, jeg tror faktisk, at vi er i minus. Er vi? Nej, det er vi ikke. Vi er, har indkomst per uge, der har vi 285 kroner. Eller 285.000 kroner. Per uge, så det vil sige, at at hvis vi så får os en chauffør, så bliver den stivet gevaldigt meget. Fordi at hver gang han leverer noget, altså nu er han begynder, så det vil sige, at vi får faktisk penge for ham. Vi får faktisk en del penge til at starte med, men det er ikke så lige mange per gang han leverer, det er sådan 1500. Men jo bedre han bliver, jo færre jo færre penge får vi af ham, men jo flere penge får vi så. Eller sådan, vi får færre sådan løn, eller hvad fanden det hedder. Men vi får flere indkomst på ham. Så det vil sige, at vi så... Vi kan faktisk bogstaveligt talt få sådan flere penge fra ham. Ja, det er sådan set fedt nok. Det er også derfor, jeg tænker, at jeg skulle ud og køre noget mere uden for episoderne. Sådan så jeg kan få nogle flere penge. Så jeg kan købe mig en lastbilchauffør. Jeg vil gerne køre noget mere her uden for episoderne her. Sådan så at I ikke kun ser på mig klare en helt... sådan hele YouTube samlet, altså samlet set. Jeg har jo 2% af hele mappet her, I kan jo se, der er sindssygt meget. Det kan godt blive til for mange episoder, hvis du spørger mig, altså sådan. Det kan godt blive til nogle episoder, men lidt for mange også. Det kan fx være, det kan nu i, at vi sådan laver sådan 200 episoder på én sæson. Eller en serie, og det er lidt for meget, så jeg tænker, at jeg skal ud og opdage noget mere, så jeg kan få lidt mere mappet. Vi skulle køre lidt mere herover i England, eller lidt mere. Vi har slet ikke kørt herover i England, det tænker jeg faktisk, vi skulle gøre på et tidspunkt. Så kan vi måske prøve at se, om vi kan finde nogle episoder fra Odense af, fordi der er rimelig mange ture til Sheffield og Liverpool og Manchester. Der er rimelig mange ture fra, som vi så kan, ja, som vi så kan tage til fra Odense. Og det er sådan set meget cool, at vi kan komme lidt over til England. Men det eneste ulempe ved det, det er sådan set, at det er man kører i venstre side derovre. Det er ikke særlig fedt. Det er jo England jo. Men jeg tænker, jeg laver en timelapse nu, og så ses vi lige om lidt.
kommet i tanke om en anden ting, vi kan gøre. Det er nemlig, altså I kan jo se... Her, man kan også se her ved banken, der kan man se, at jeg kan låne 2.677.320. Hvis jeg så bliver ved med at låne den der, og så altså sådan låner to gange her, og så bare lånet, så tænker jeg faktisk, at vi kan jo komme op over 1.000.000. 1.330.000, som det kræver at få opgraderet den der garage der. Så jeg tænker faktisk, at vi også kunne gøre det i den her episode. Så der er faktisk en mulighed for, at vi kan komme op på så meget. Eller der er en mulighed for, at vi kan komme til at få opgraderet vores lastbil, få opgraderet vores garage, få opgraderet... måske har opgraderet vores lastbil, få købt os en lastbil til, og så få os en chauffør på. Så jeg tænker faktisk, at vi godt kunne gøre det i den her episode, nu hvor jeg kommer i tanke om det. Der er en mulighed der. Men det er sådan set også mange gange, vi skal låne, og det kan godt give nogle problemer bagefter. Fordi det vil sige, at vi mister penge. Vi bliver ved med at miste penge hele tiden. Og det er ikke særlig fedt. Så ja, vi kører derudad. Det er ikke en særlig lang tur, men så tænker jeg faktisk, at vi kunne prøve at se, om vi kunne køre nogle ture, eller sådan få købt nogle lastbil, en lastbil eller sådan noget. Måske to, hvis vi er så gode, så kunne vi måske, eller har så mange penge, og jeg er heldig, så tænker jeg faktisk, at vi kunne prøve at se, om vi kan købe endnu to lastbiler. Det tror jeg altså ikke, man kan, men man har jo lov at håbe. Altså når vi så låner, så har vi så 2,8 millioner eller sådan noget. Og det er sådan set mange penge, ja, i forhold til at det er et lån. Altså det, ja. Og jeg tænker, at den næste skulle være en Scania, fordi at jeg gider ikke kun en Volvo hele tiden. Jeg vil godt, jeg kan selv min yndlingslastbil sejre. En yndlingslastbil, sådan logo, ikke? Eller sådan min yndlingslags lastbil, det er en Volvo, uden tvivl. Og så kommer Scania lige bagefter. Nej, Man, jeg tror faktisk Man er på andenpladsen, hvis jeg ikke tager helt fejl. Fordi Man, ikke, det er bare sådan en hyggelig lastbil at køre i. Altså den er så hyggelig at køre i, en Man. Det er sådan, den er rimelig høj i det. Altså sådan, den er rimelig høj i, sådan i selve bilen er høj i forhold til en Volvo, som er rimelig lav til at starte med. Så er den også rimelig hyggelig at have. Der er masser af plads i hvert fald, i stedet for sådan Scania for eksempel. Den er rimelig meget sådan kompakt, og det er ikke særlig fedt. Der er jo ikke særlig meget plads. Så ja, det... Jeg tænker faktisk, at vi kunne prøve at se, om vi kan købe os en lastbil, få os en chauffør og få opgraderet vores garage. Så ja, men jeg tænker, at jeg laver en timelapse til, at vi er nået ind til Bremen, så ja, vi ses lige om lidt. Skulle være at være her. Det tog faktisk ikke så lang tid at køre herind. Jeg tænker også lige, at lige inden vi går ud af byen, ikke? Eller kører ud af byen, så skal vi lige over til de der spørgsmålstegn der, fordi at det kunne måske være, at vi kunne få os et jobcenter mere, som gør, at vi kan få nogle andre chauffører. Måske nogle bedre, I guess. Så ja, vi parkerer lige det her, og så der... Nå, jeg tror lige, at der...
Okay. Færdigheder, er der noget der? Okay, der er ikke nogen færdighedspoint endnu. Så jeg tænker lige, vi kører forbi derovre. De der spørgsmålstegn, der er fordi, der er en mulighed for, at der er... Jeg tror, at der er endnu en lastbilforhandler, vi kan unlock, og så er der endnu en jobcenter. Og vi skal have nogle flere jobcenters, fordi at vi skal have nogle andre chauffører også. Vi skal have nogle flere chauffører, som vi så kan hyre. Og jo flere chauffører, jo bedre. Fordi at fordi vi tjener jo flere penge, jo flere chauffører der er. Okay, der er et jobcenter lige her, så må den næsten nok være... uden tvivl, så må den næsten nok være enten udkigspunkt, eller også en lastbilforhandler. Det ligner lidt... Jeg kan se, at det ligner lidt, at din DAF-forhandler der er dernede. Hvis jeg ikke så meget fejl. Jo, det er det egentlig. Det er en DAF-forhandler. Uboligt, men fint nok. Vi har allerede unlocket to DAF-forhandler, hvis jeg ikke tager meget fejl. Det kan jeg lige prøve at tjekke her. Lastbil forhandler. Jeg har to DAF... Nej, det har jeg ikke. Fordi der er en DAF-forhandler lige her. Oppe ved Bergen også. Så troede jeg lige, at der var nogle flere. Men ja, vi får lånt de her penge her, og så... Ja. Okay, det er rimelig mange penge, vi faktisk kan låne. Åh ja. Tak, man. Sådan der. Nu har vi 2,8 millioner. Vi kan lige låne den her, men det giver ikke selv meget mening, at vi lige låner det. Vi kan opgradere... Jeg står også lige lidt med et dilemma her. Om jeg skal opgradere min garage, eller om jeg skal købe en ny. Altså hvis jeg køber en ny, så gør det sådan så, at jeg sådan... Det, altså, I må også få lov til at gerne... Altså, når jeg skal købe endnu en garage, ikke? Altså, må jeg lige gerne bestemme mig, hvordan jeg skal gøre det. Altså sådan... Om jeg skal... Hvor er garagemanager han? Der. Nej, det er ikke der. Det er garagekøb. Ej, det kan jeg ikke. Pis. Så bliver vi nødt til at opgradere vores garage. Det kan vi gøre lige der. Opgradere. Så er der plads til tre mere. Og det er mega fedt, faktisk. Og så tænker jeg også lige, vi hyrer en lastbilchauffør. Og så får vi også en lastbil til. Trailer kan vi også få en. Vi kan også få endnu en trailer, men det kan vi, den kan vi desværre ikke prøve på vores chauffør, desværre. Det kan vi altså ikke. Så der er ikke en Scania? Jo, der er en Scania, jeg forhandler der. Godt. Hvorfor tror den, at jeg har været i Harnor? Jeg har aldrig været i Harnor her. Nå. Vi har en hel del penge, kan jeg se. Vi skal også have penge nok til at kunne hyre en lastbil før. Den har faktisk ikke en dum idé. Vi skal bare lige have opgraderet den lidt. Det kan vi ikke gøre der. Eller skal vi ikke prøve at se, om vi kan finde... Nej, jeg tror ikke, jeg har unlocket nogen main for ham. Volvo, har vi nogen derop? Har vi nogen gode derop? Og vi i Göteborg. Okay, den her kan vi faktisk godt få. Det er sådan set lidt det samme. Den samme. 500. Oh. Okay, det her, det kan faktisk blive min lastbil. Det kan faktisk blive min lastbil, fordi den er faktisk bedre, kan jeg se. I forhold til, altså sådan med hestekræfterne. Fordi den anden, den har kun 460, I guess. Vi skal også lige have en rotabling på. Det bliver vi faktisk lige... Nej, det kan jeg ikke. Eller hvad? Jeg tror faktisk, jeg godt kan... Nej, det kan jeg ikke. Pis. Vi kan desværre ikke få nogen rotabling på. Det bliver vi altså snart nødt til at vi have. Fordi at, det gør nemlig, at vi så kan køre specialtransport. Og hvis I ikke ved, hvad specialtransport det er, så... Okay, Lycrum er det...
Er det det? Det tror jeg faktisk, det er. Hernede. Hvem er her? Okay, der er faktisk også lidt her. Okay, vi har faktisk rimelig mange penge, tror jeg. Nu kan jeg se. Så vi kan faktisk ikke godt lave den her. Virkelig fed, synes jeg. Indtil videre i hvert fald. Vi skal have en anden tilbehør i hvert fald. Hvad kan det for eksempel være? Min købmand. Det var en Remela-spiller, ikke? Jo, det er det nok. Okay, det passer sygt godt ind. Det synes jeg faktisk, vi skulle kunne have. Så det bliver det. Så bliver det lige en Remela-spil. Fuck, hvor er den grim. Den er så fucking grim. Altså, kan man ikke få en anden? Det er vist noget med, at jeg har to eller sådan noget. To forskellige, to af de samme. Remela-spil. Nej, det har jeg, kan jeg ikke. Jeg har en menu. Så kan jeg måske ændre min trailer om til menu. Jeg kan også få Netto på. Jeg kan bare ikke ændre min trailer. Jo, det kan jeg faktisk ikke godt. Spar har jeg også. Tuborg har jeg. Harbo kan jeg også. Og Carlsberg. Eller hvad, vi tager sgu Netto. Fuck, hvor er den. De her, de er seriøst så grimme. I forhold til en trailer, så er de her fucking grimme. Tuborg, den er okay. Den er så fin ud. Og det gør Haribo faktisk også. Rema 1000, den er grim. Vi kunne faktisk godt få en Netto på, og så kunne vi måske få en Føtex eller et eller andet på en trailer. Jeg skal bare lige opgradere min trailer til sådan specialagtig. Køb. Vil jeg meget gerne have. Jeg vil gerne have meget gerne have den her. Jeg kan faktisk også bytte den, men det gider jeg ikke. Okay, vi skal have den her. Og så skal jeg være tilkoblet til min lastbil. Til den her lastbil her. Fuck, hvor er den grim. Det er faktisk... Jeg ved godt, det er nok et dumt valg, men der er fandme... Jeg har heller ikke så mange, og nærmest alle sammen er grimme. Men fuck, hvor er den... Jamen, det er skrækkeligt. Men hvis man så lige tager... Plus. Okay. Der er ikke nogen rotorblink på. Sessions. Så skal vi have vores chauffør. Jobcenter. Vi har faktisk en lige her nede i Bremen. Det kan faktisk også sådan... Ja, præcis. Det gør simpelthen sådan, så at vi så får nogle flere lastbil chauffører. Hvad hvis vi så bare tager hele lortet? Nej, ansættet chauffører. Vi har kun to. Vi har kun de her. Men ham her er fint nok, fordi at han har 1,7. Og han har både lang distance og det der miljøvenlige gods der. Så jeg tænker faktisk, at vi tager ham. Jeg kan faktisk godt få to. Det giver jeg ikke. Ja. Han får faktisk den her. Den kan han godt få. Sådan der. Og så har vi faktisk gjort den. Så har vi købt vores nummer 2 lastbil. Vi skal faktisk også lige have ændret den der i trailer der. Jeg skal have den der bro, hvis jeg har den, hvis jeg gør det, hvis jeg har den. Det har jeg. Okay. Jeg tror det faktisk er i... Okay, vi skal have den der frem der, så det vil sige, at vi tager den fra, og så tager vi en bro igen. Fordi vi er jo i København jo. Vi har jo en lastbilforhandler i København. Nej, vi er sgu ikke i København. Vi er sgu i Jøbenborg, tror jeg. Så vi skal lige ned til vores garage. Vi flyver bare ned til København. Det er ikke så langt. Det er faktisk heller ikke så mange penge. Det er kun 2.655 kroner. Så ja. Yeah. Jeg kan se, at jeg har optaget i 35 minutter. Og jeg kan mærke, at jeg ikke kommer til at klippe så lige meget i den her video her. Desværre, så... Okay, nu kan vi opgradere vores trailer. Godt. Vi skal først og fremmest... Nej, det kan vi ikke. Pis.
Med mindre. Kan man godt sådan her? Nej, det kan man ikke. Okay, jeg kan også få ildslukker her. Det er faktisk fedt. Okay, jeg skal først være i level 6, før jeg, eller level 11, før jeg kan ændre min lastbil på den her. Okay, Netto, det er den, jeg tager. Tænker jeg. Menu har jeg nemlig. Fucking, altså vi er enige om, at den her menu og min købmand, den ser fucking godt ud på den her lastbil her. Det synes jeg simpelthen gør. Hjem og fix, den ser sådan lidt råd ud. Hjem i Ilve har jeg. I Mergo har jeg. Kalles. Jeg har også Heineken. Men jeg tænker, at vi skulle tage en Netto. Lige det passer jo med vores lastbil. Så ja. Vi skal lige have repareret vores lastbil. Nej, vores trailer, mener jeg. Fuck det der, det ser egentlig godt ud, synes jeg. Hvad synes I om det her egentlig? Synes I, at det der, det er godt, eller hvad? Så lige screenshots. Vi skal lige have fjernet den der. Oh. Der. Og så vil jeg faktisk egentlig bare sige tak for at se med på den her video. Hvis I godt kunne lide den og mange andre mere, så husk at smide et like. Og fuck, den ser fed ud indenfra. Nå. Vi ses. Husk at like og subscribe og sådan noget. Og så ses vi i næste video. Eller livestream. Hej hej.